Det her, det er vores hoveddør til vores ejendom, og her er vores dørtelefon, som med et kamera her på os. Man søger efter beboeren her på den her dørtelefon, eller som beboer kan man klikke ind og låse op, eller man kan tage sin kode. Det bestemmer man selv. Jamen det her, det er en nøglelås ind til vores kælderrum, hvor vi har nogle pulterkamre herinde. Og den, der bruger jeg den samme nøglebrik til min egen ejendom. Så er der pulterrum hernede inde i vores kælder. Cykelskur. Her bruger vi den samme nøglesystem, og der bruger jeg den samme nøglebrik til min egen lejlighed.